Hej, i den her video, der vil jeg lave et bottle flip challenge, og hvis jeg ikke lander den first try, så, så skal jeg drikke det her ingefær chili lard. Lad os gå i gang. Mega vild video, og mega kort, vil jeg tro, den bliver. Sådan det. Lad os prøve. Fuck. Yay. Og det her, det var så den her video.